Hvis du allerede har en telematisk konto og vil tilføje nye maskiner, skal du åbne området Maskiner i fanen Administration. Via feltet Registrer maskiner med aktiveringskode kan du afslutte processen med angivelse af serienummer og registreringskoden. Det er meget enkelt og tager kun et par minutter at oprette en konto i Telematics og registrere dine maskiner. Derefter starter en automatisk proces mellem maskinen og serveren. Det kan vare et stykke tid afhængig af internetadgangen. Så snart maskinen overfører data, kan du se dem på Telematics website og benytte funktionerne.